Vi er på Chickahaw, en atol i Fransk Polynesien. En af de nordligste atoller. Også en af de store atoller. Og jeg har været en 5-6 dage nu. Bor lokalt hos en lille familie. Men min drøm og min plan her i morgen, det er at blive sat af på en af øerne. Det de kalder Motuer. Her, altså man kan sige, at hele atollen består af en ring af koralformationer. Og den ring består simpelthen af øer, hvorimellem der så er vand og koralrev. Og det er en af de øer, eller Motuer, som vi tager ud til i morgen. Vi er ved at være alene. Området her er kendt for sandet. De har sådan noget helt lyserødt sand. Og de der lange strande. Der er en storm på vej, så det kan godt blive spændende. Godt. Første projekt er at finde et sted til mit telt, fordi jeg tror der kommer rimelig kraftig regn her lige om lidt. Så når jeg har fundet det, jamen, så kan man ligesom komme videre. Så er vi alene. Det gælder om at finde et ordentligt sted til teltet. Så fordi solen er meget kraftig, så gælder om at finde noget skygge. Også for vinden nogle gange er vinden meget kraftig, så der skal også have lidt læge for vinden. Det selvfølgelig startede med at regne, inden jeg fik teltet op. Og hvad kan man lære af det? Jamen, det første der skal op, det er teltet. Lige meget hvad. Lige nu ligger det der. Så. Men det er vist kun en lille by. Så har vi fået lejren op at stå. Og jeg har lagt vægt på, at der skal være skygge, fordi når solen den bærer, så er det ligesom at være i en ørken. Så jeg er nødt til at have noget skygge. Så derfor så har jeg klemt teltet ind under sådan en af de her træer her. Jeg prøvede først at lægge det ud i solen herude, fordi det er selvfølgelig lidt nemmere, og man kan komme til og fra meget hurtigt. Men det bliver simpelthen for varmt. Så nu er jeg rykket herind. En lille smule mere besværligt, men det er meget mere behageligt. Så okay. Herude har vi det frosne ocean. Alligevel imponerende. Hvis det en dag bliver vindstille, mens jeg er herude, så skal vi ud og dykke der. Fordi der lever altså lidt af hvert. Det må jo være sådan en koralvæg. Men det er simpelthen for vildt til at dykke rundt alene derude. Men må det ikke det lægger sig en af dagene. Cirka 700 meter fra havet, der har vi så lagunen, der starter. Og det er simpelthen koralringen. Den kører hele vejen rundt.
hele vejen rundt her. Man kan ikke rigtig se enden på den, men den går altså hele vejen rundt her. Så har vi fået lejren op at stå, og der er kommet lidt ro i lejren. Og solen er på vej ned, den er gået ned bag skyerne, og det er rart, fordi man kan næsten ikke være i solen. Så jeg har fundet mig en lille træstamme, og der blæser den skønneste vind. Simpelthen, det er fuldstændig som juli. En eller anden dansk sommeraften i juli måned. Det er man ikke kæmpe til, og så er der ingen myg. Der er ikke én myg. Der er simpelthen ikke noget ferskvand ude på de her øer her, så myggene kan ikke yngle. Så det er jo perfekt. Så nu skal vi lige køre en ananas. Så kører vi en kokosnød. Og så skal vi læse. Det er første morgen. Og det vil sige dag 2. Jeg var nødt til at flytte teltet i nat. Fordi for det første så lå jeg helvede til. Og for det andet så var det så varmt, at jeg ville have overteltet af. Men det er simpelthen for besværligt derinde. Så nu har jeg alligevel flyttet det ud her. Men ligesom jeg får flyttet det ud, der begynder det selvfølgelig at regne. Og så er jeg jo lige hvidt. Så men det er bedre herude. Det sover bedre. Og så må man... problemet er med oversejl, der er det simpelthen for varmt. Jeg er nødt til at have det af. Når det så begynder at regne, jamen, så må det på igen. Så bliver sådan noget af og på noget. Og sådan er det. Ellers så står den på morgenmad. Her mens jeg renser en dåse efter frokost, så jeg er nede ved vandet. Så kommer jeg til at skære mig selv i foden. Det er rigtig smart. Jeg ved ikke hvordan jeg bærer mad, men det er simpelthen lykkedes mig at skære 2 cm langt snit i min lille tå. Så det stod ud med blod. Så det var jo rigtig spændende. Det ser ikke ud af så meget nu, men nu har jeg det i hvert fald fået stoppet blødningen. Så ja, det er utroligt. Man har gået de sidste 6 måneder uden at skære mig på noget som helst. Og så første dag alene ude i vildmarken, så skærer jeg et fint 2 cm snit i min lille tå. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Men sådan er det åbenbart. Men der skulle være styr på det igen. Jeg har lige opdaget, at det bløder igennem her. Jeg prøvede at ordne, jeg har lavet sådan en lille halvtag her. Og får lidt mere skygge, og det skal man ikke. Så bryder sårene op. Det er blevet aften. Solen er lige gået ned. Og det har været en god dag, men også lidt en hård dag. På grund af det der sår, jeg har lavet. Ja, man kan se det. Men, en lille smule grimt. Men
tror, at det går fint med det. Jeg kører nogle fersker. Det er sådan lidt herude. Jeg har lidt af hvert med, men synes, ja, jeg spiser ligesom hvad jeg har lyst til. Jeg tænker ikke så meget over, hvor meget jeg har. Jeg ved, at jeg skal være 7 dage, så det er ligesom det. Ja. Jeg har prøvet at lave ild. Det fejlede, men til gengæld så lykkedes det mig at åbne en kokosnød og få noget at drikke. Så det er jeg rigtig glad for. Jeg har sat mig på mit yndlingssted og venter på, at stjernerne kommer frem. Og der er den mest fantastiske stjernehimmel herude. Det er simpelthen... Ja, det er en drøm. Plus at der er så varmt, at jamen altså, det er bare fedt. Mere er der ikke sige om det. Så jeg lukker ned for i dag. Det er lykkedes mig at åbne 3 kokosnødder. Det er jeg rimelig stolt af. Og så har jeg fået flettet lidt. Polynesisk flet. Men der skal meget til at bygge sådan en hel hytte her. Så det bliver jeg nok ikke færdig med. Men skulle man være her i længere tid, så havde man nok været nødt til at flette på den måde der. Men ellers så er det dag 4, endnu en varm dag. Så jeg holder mig i skyggen og spiser lidt frokost. Når man lægger mad ud til de her midtkrabs her, så kommer løverne som katte. Det er fredag, dag 5, og vi har taget på udflugt for at udforske området. Noget af det, man kan sige, er at det kan godt være, at det er tørt og det er barskt at være her, og der ikke er noget vand. Og i en overlevelsessituation, jamen, så har man været meget presset og har været nødt til at leve af kokosnødder og så prøve at lave en eller anden form for regnvands opsamling. Og det er sagt, så er der ikke nogen vilde dyr. Altså, det er der i havet, der er hajer og sådan noget, men på land er der jo ingenting. Det gør, at man kan sove trygt om natten, og det er rart. Jeg tænker, at på nogle tidspunkter så må vandet stå meget højere her. Så der, hvor der ikke er træer, jamen, der må vandet simpelthen komme ind nogle måneder om året. Og jeg tænker, det er jo regntid nu, så hvorfor der ikke er vand nu, det ved jeg ikke. Men der er selvfølgelig også lidt vand. En ting, man kan sige om det sted her. Ja, jeg har lige fået åbnet udklæden. Det er kønt. Så er der en by på vej. Man kan vente en hel uge på nu kommer regnen. Jeg har ikke været i bad i en uge, så kun i saltvand. Så jeg ser frem til en god skylle. Det er dejligt afkølende. Det er så også helt kraftigt. Jeg håber, lejren den står. Mit telt, det blev simpelthen væk. Lige efter jeg slukkede kameraet, så kommer der en storm. Så ser jeg bare teltet flyve ud over busken her. Så jeg måtte stå og holde i det. Står det herovre. Og pløkkerne et fløj omkring. Så
men så kan man lære det. Men det var dejligt med en skyld. Det er dag 6, og jeg har ikke lavet så meget i dag. Jeg har sådan set bare siddet stenet, slappet af i skyggen. Jeg har været en tur ude ved havet. Men det er sådan set det. Og det har egentlig været meget rart. Vi har lavet noget. Så har jeg været i havet. Eller i lagunen. Men ellers ikke så meget. Min mad eller proviant begynder sådan at være ved at løbe ud. Jeg har ikke så meget tilbage. Det kan man godt mærke. Det bliver mere og mere besværligt, det jeg har at lave. Det tager længere og længere tid. Og jeg begynder sådan at kigge på de her emitkrabs som føde. Jeg tror godt man kunne spise dem, hvis man kunne få kogt noget vand og så få smidt dem i der. Så burde man både kunne æde dem eller spise dem som suppe, og ja, det kunne være en mulighed. Og så har jeg fundet ud af, at der bor en kæmpe stor krabbe hernede i et hul lige hernede. Der kommer selvfølgelig ikke frem nu, men den er vel på størrelse med 2 hænder. Den kunne man jo godt tage ud og koge også. Så man ville godt kunne overleve på øen et stykke tid. Så længe man holder sig ud af solen. Det er solen, der dikterer alt her. Det er simpelthen som en ørken. Så på længere sigt så vil man være nødt til at lave nogle redskaber, så man kan fange nogle fisk. Et spyd af en art, som jeg har set de lokale bruger. Og så er det ellers, så vil den stå på kokosnødder hver dag. Jeg glæder mig efterhånden til at komme hjem. Det er dag 7, og jeg har lige fået lidt at spise. Og lige om lidt så er der stjernefest. Fest med stjernerne. Det har ikke været så hårdt, som jeg måske havde regnet med. Men jeg havde selvfølgelig også mad med og vand. Havde jeg ikke haft mad og vand med, så havde jeg været presset på det. Det er helt sikkert. Jeg havde formentlig ikke overlevet. Nu glæder jeg mig til at komme hjem. Det vil sige til byen med 500 indbyggere.